Hej med jer rollinger. I dag skal I lære om den humanvidenskabelige metode. I skal glæde jer. Det er meget spændende, kan I tro. Det humanvidenskabelige hovedområde dækker over fagene på tavlen. Fagene beskæftiger sig med menneskeskabt empiri, altså tanker, handlinger, følelser og ytringer. Så for fanden, nu kommer Naja løbende og fortæller jer om metoderne. I de humanvidenskabelige fag bruger man for det meste den her hermenøutiske metode, men også paradigmeteorien. Hvem ved hvad hermeneutik betyder, og hvad er det? Det ved jeg. Hermeneutik betyder fortolkning, og fortolkning er menneskets redskab til at forstå meningsfuld empiri. Nu skal I høre, hvordan den hermeneutiske spiral fungerer. Man starter med en forforståelse. Så får man en ny information, som bekræfter eller afkræfter. Så får man en ny forståelse, en bedre forståelse eller blot den samme. Det fortsætter. Stop, fru lærer. Du glemte at fortælle om paradigmeteorien. Det er sgu rigtigt, Karsten. Nu skal du bare høre, min ven. Kom med mig, børn. Paradigmeteorien kan anvendes inden for alle tre hovedområder. Videnskab er en bestemt måde at arbejde på, hvor man inden for de bestemte hovedområder er enige om, hvordan man forstår og anvender de enkelte begreber og teorier. Er det ikke rigtigt, at i naturvidenskaben afløser et paradigme et andet, men anderledes i humanvidenskaben, hvor man anvender forskellige paradigmer til at forstå det samme fænomen? Jo, det er helt rigtigt, min ven. Hvad ved du om sprogfagenes fokus? Jeg ved, at fagene er humanistiske, fordi de har fokus på menneskets fortolkende bearbejdning af sig selv og verden. Det kommer til udtryk i litteratur, kunst, adfærd og tænkning. Nå, men jeg ved, at kernestoffet i fagene er kommunikation og sprog, litteratur, medier, kultur, historie og samfundsforhold. Hvad ved du så om metoderne var? Jeg ved, at metoderne er forforståelse, altså den hermeneutiske spiral, indlevelse, kritisk stillingtagen og anvendelse af humanistiske teorier. Kan du nævne de 5 analysemetoder? Ja, altid. Der er kommunikationsanalyse, som bruges til at analysere en ikke-fiktiv tekst. Man bruger HV-ord til at analysere med, og så er der argumentationsanalyse, som er en analyse af sproglige virkemidler. Derefter den sproglige analyse, hvor man analyserer sproget, blandt andet ironi, humor og modsætninger. Så er der også sociolingvistisk analyse, hvor man også ser på sprog, blandt andet ser man på brugen af slang, dialekt eller høflig tale. Sidst, men ikke mindst, er der diskursanalyse, hvor man undersøger, hvordan vi bruger sproget til at forhandle vores identiteter og forståelse af verden. Nu får vi 12 IAT, gutter. Vi ved alt. Jubi.